Det er en hel fornøjelse, når de sidste 2 dage har det blæst, og solen har skinnet. Og der sætter man alt på spil for at komme ud og høste. Nu her, vi har kørt i døgndrift de sidste 3, 4, 5 dage har vi kunne køre om natten, fordi det har blæst så meget. Så har vi kunnet skiftes. I starten er det jo super fedt, og det er bare derudad, og vi kan jo sagtens køre 24 timer i døgnet lige i starten, eller i hvert fald 20. Så lige hjem og sove i 3 timer, for man skal også lige have tid til at smøre madpakke. Og så er det afsted igen, men når man har gjort sådan en uge, så er det lidt hårdt. Det er jo økonomi, vi snakker om, og det er vores tilværelse, vi snakker om. Og sige, hvis ikke vi får bjerget det her, så mister vi penge. Skal det ikke herude? Og hvis man ser her i baggrunden, så kan man godt se, at der er store arealer, der allerede er tromlet ned. Og jeg vil nok sige, at hvis nu der kommer endnu mere vand, jamen, så får vi det ikke med hjem. Så må vi køre ud og pløje det ned, og det er altså ikke det, vi har brug for. Vi vil hellere have det hjem i siloen og sælge det. I går der blev den jo 4, inden jeg kom i seng, og jeg stod op igen kl. 7. Så jeg håber på, at det ikke bliver alt for længe, inden jeg bliver afløst. Men jeg kunne forestille mig, at jeg bliver afløst en gang her hen, at det bliver mørkt eller sådan noget, hvis det stadigvæk er til at køre. Ellers så bare når dukken falder med en 9-10-tiden. Og så er vi på den igen i morgen tidlig. Herovre der har vi en GPS, som hjælper os med at styre. Når vi har taget den første omgang rundt i marken, så kan I se alle de grønne spor, den har lavet her. Det er der, hvor jeg har kørt. Og kan zoome ud her, så kan I se hele marken, hvor meget vi har kørt der. Hvis I kan se det. Men den styrer så bare efter det, jeg har kørt lige før. Kører lige de der 7,5 meter ved siden af, som jeg har indstillet den til, at så bred er jeg. Og så trykker jeg bare på den knap, der er her, når jeg har kørt ind i det spor der, som jeg gerne vil køre i, og så er det bare derudad. Og den kan selv dreje, og den kan det hele, når den kører efter et andet spor. Og den er præcis inden for 2 cm, den her. Og så er det jo bare frem og tilbage. Og så har vi på den her maskine noget, der hedder en Montana-funktion. Også kaldet en bjergmaskine, som sørger for, at maskinen altid står lige. Næsten lige meget, hvor skråt du egentlig kører på, på en 15% hælling, der vil den sørge for, at maskinen altid står lige. Sådan så kornet ryger lige igennem maskinen, at det hele ikke ligger over i den ene side, og bliver tærsket derovre, og bliver rystet, og hvad der ellers sker op i maskinen. Selvom at vi har lige hjælpemidler, som GPS og skærebordsautomatik og hvad der ellers er i den, så er der jo mange timer, og man skal hele tiden være vågen på det skærebord der, om hvordan kornet lige kommer. Og, altså, det er hårdt, og man er træt, når man kommer hjem, men det er bare fedt, når det bare spiller det hele, når alting bare kører, og kornet bare kommer hjem, og man ved, at det er der pengene ligger. Det er ikke kun i marken, at der er travlt i høsten. Hej Patrick. Hej. Hvad er du med? Læs Vorved. Når kornvognene ankommer fra marken, bliver de vejet, og der føres nøje regnskab med mængderne, så høstudbyttet kendes præcist. Kan du huske, hvad mark det er på? 7. Mark 7. Der bliver også taget en kornprøve fra hvert eneste læs, og Anne måler kornets vandindhold. Det så vælger jeg det hvide, jeg tager prøve af. Hvis kornet er for vådt, skal det tørres, så det ikke mugner. Så nu er den på 17,0. Stiller ind til de andre varer herinde. Det er så vores egne prøver, der står herinde. Til det, vi bruger til melet, der vil vi jo gerne arbejde på at kunne lave en sporbarhed, så vi kan føre det tilbage til marken. Så når du køber en pose mel, så kan du gå ind på vores hjemmeside og se, hvad mark det kommer fra. Altså, det er vores mål. Vi har ikke nået det endnu, men vi har al dokumentationen til det. Når Meinertsens økologiske korn er blevet vejet og analyseret, går det videre til gårdens eget mølleri, der er næste led i processen fra muld til muld. Niels byggede sin egen mølle i 2007. Det her, det er speltmel. Og det kan vi roligt kalde 100% speltmel. Og fuldkorn speltmel. Og vi har intet taget fra det. Det er bare kernerne, som vi kan se der kører ned igennem 2 sten. Og så kommer det ud sådan her. Al anden udvikling, også omkring fødevarer, den er gået hen, hvor alt skal være større og større, og det skal være mere
og mere rationelt og mere økonomisk baseret. Men omvendt, så satte vi os tilbage og sige, jamen de fødevarer, jeg egentlig helst vil have selv. Prøv at gå ind i dig selv og sige, hvad er det egentlig, jeg vil have? Jeg vil have en ren fødevare. Jeg vil have en fødevare, der indeholder alt det, naturen har puttet ind i den. Og så vil jeg ikke acceptere, at man begynder at pille alt det gode ud af det, for at gøre det billigere og for at få en længere holdbarhed. Så vi lytter til alle dem, der har forstand på ernæring, alle dem, der har forstand på fødevarer. De siger, vi skal væk fra en stålvals, hvor man valser det ud, og så sigter man alt det gode fra. Vi skal bevare kimdelen, vi skal bevare skaldedelen på kernen. Og derfor så lærte jeg ud af det at sige, at der er kun en måde at gøre på, og det er at koldformale den på en gammeldags stenkværn. Og det vil sige, at det er en meget langsom proces, det er en dyr proces, men den har alt det ypperlige. Det vil sige, at alt det næring, der er inde i kernen, den bevarer jeg. Nu har vi åbnet ind, så vi kan se begge stenkværnene. Vi kan jo se den øverste sten, den ligger fast her. Den er boltet fast. Så den nederste, det er den, der roterer. Det er den, vi kan se her. Kornene kommer så væltende ned, som vi også kunne se på før. Det kommer så ned i et hul, og så med centrifugalkraften, så kører den ud over stenene. Den kører, og dem kan vi så justere. Den her sten kan vi justere op og ned. Så jo tættere den kommer på, jo finere mel laver vi. Og jo længere tid vi lader melet stå derinde, jo finere formaler vi den. Så I kan se der, de er så hakke. Det hedder faktisk, at man biller en kværn. I gamle dage, der stod der en mand med en hammer og en mejsel og bille dem. I vore dage, der bruger man vinkelsliver og så en diamantklinge. Men det er faktisk, så sliver man den op. Så det er naturens egne midler, man bruger her. Med natursten, der ligger og skuer mod hinanden. Det er en dyr proces, fordi vi kan ikke lave mere end 400 kilo i timen. Og hvis du tager en stor stålvals, jamen den kan jeg lave 10 gange mere i timen. Og selvfølgelig gøre det mere økonomisk. 95% af alt det mel, der bliver lavet i den vestlige verden, det bliver lavet på en stålvals. Hvor man kører det igennem, hvor kornet bliver varmet op. Det kører man igennem 20 gange. Og hver gang det har været igennem en vals, kører man det over en sigte. Det vil sige, at man har det pureste hvide pulver tilbage. Det er det, man kalder mel. Og det er det, du kan købe for 2 kilo for 5 kroner eller 6 kroner. Det siger lidt sig selv, at det kan altså ikke være det ypperligste mel, fordi man har taget det gode ud af det. Vi har sagt, at det vil vi ikke. Vi vil lave noget. Det kan godt være, at det er dyrt, eller vi ved, at det er dyrt, men vi ved, det er det, der skal til. Når mel kommer ud, så bliver det faktisk suget ud af kværnene dernede, ud af stenkværnene. Så kommer det herop, der piller man så melet ud af luftstrømmen, og det er det, der sker lige over her, hvor man kan se, at melet kommer ned i. Så bliver det født via en mekanisk transport, som så kører rundt og op, og man kan følge det op over sigten, så kan man se, at det kommer ned derop. Grunden til, at vi sigter det er, at vi vil gerne de helt store fiber. De vil blive ved med at stå inde i munden, når man spiser det. Derfor er vi nødt til at tage dem af. Reelt, hvis vi kunne formale dem fint nok, vil vi egentlig helst have dem med i melet. Men som en sikkerhed, både for os og for kunden, så vil vi helst sigte. Meget nænsom sigtning. Og så kører det ellers ned i gulvet. Og vi står jo 12 meter op i luften nu. Vi står faktisk oven på færdigvaresiloerne, hvor melet kommer ned i. Og det er derfra, vi tager det til pakkeri og til blanderi. Det er jo mit hjerteblod, der kommer en del af ned i den pose der, og derfor har jeg det rigtig godt. Jeg har ren samvittighed. Vi ved, at vi har ikke brugt noget kunstigt fremstillet. Vi ved, at vi har ikke hivet noget af alt det gode væk fra. Vi ved, at vi har gjort alle de rigtige ting. Og hvis man stopper om det, jamen så kan man ikke have det bedre. For mig er det jo ikke noget mål at sige, at jeg vil levere til herre fru Jensen og herre fru Danmark. For mig er der et mål at sige, at de mennesker, der vil noget med kvalitet, det er dem, jeg vil levere til. Og ved du hvad, er der bare 2% af dem, af de købedygtige forbrugere, ved du hvad, det er nok til, at jeg kan leve. Og det er dem, jeg synes, der er rigtig spændende at have med at gøre. Så for mig er det jo ikke volumen, der er et spørgsmål. Det er et spørgsmål om, jeg synes, at det er langt sjovere at producere det halve og tjene det dobbelte. Der er sket meget på Viskingegården, siden familien Meinertsen overtog den i 1993. Og der er stadig masser af planer. Den dag de konventionelle grise er væk, så kunne jeg utrolig godt tænke mig at videreføre og gennemføre det, vores tankegang den er, og sige, at vi vil også lave animalsk produktion her, der er økologisk. Og den skal ikke stoppe der, den skal ligesom en mølle på, så skal vi også have et slagteri på. Det er sådan i dag, at når man slagter et dyr i dag, så har det været under transport, og reelt
så er de fleste dyr i dag, der bliver slagtet, så dør de i stress, og på den måde, så forringer man egentlig spiskvaliteten i det kød. Og der har jeg sådan set nøglen på at sige, at jeg kunne godt tænke mig at lave en økologisk gris, ikke fordi den skal være økologisk, men fordi jeg kan lave en anden kvalitet, end alle de andre kan. Og den skal aflives inde, hvor den bor, og den skal afblødes på vej op til et mobilt slagteri. Det kunne jeg godt tænke mig at føre ud i livet. Altså, vi ved, vi kan lave noget ypperligt. Vi venter bare på tiden. Altså, de 24 timer i døgnet, de er ikke lige slået til endnu, men det kommer. På Viskingegården har de samlet alle kapitlerne i brødets historie. Her mangler vi kun det sidste. Nu skal vi tage det op. Man tager lige sådan stille og roligt og får brødet ud på bordpladen her. Og så kan vi tage en rist, så den står og køler af stille og roligt her. Så er brødet færdigt. Der er timer på, så du kan faktisk, man kan sætte brød på om aftenen, og så er det færdigt om morgenen. Så kan man vågne ved, at det lugter af nybagt brød. Så kan man stå op, fordi nu er brødet færdigt. Jeg ved jo egentlig ikke, om jeg tjener penge, eller jeg taber penge. Og i bund og grund, så gør vi jo heller ikke det her, fordi vi vil tjene penge. Men hvis ikke man tjener penge, så kan man ikke udvikle mere, så dør man. Og derfor er handel og overskud en vigtig del. Men i bund og grund, så gør vi jo ikke det her, fordi vi vil være millionærer, eller vi vil have et eller andet økonomisk stort mål. Vi gør det her, fordi vi synes, det er rigtig spændende at lave fødevarer. Og det er jo vores liv, det her.